optage lyd i Stop Motion Studio, skal du starte med at vælge det billede, som du gerne vil have din lyd til at starte ved. Herefter trykker du på mikrofonknappen ovenover tidslinjen. Tryk på den røde optag-knap for at begynde at optage. En lille cirkel vil blinke, og dette viser, at nedtællingen er startet. Så har du mulighed for at forberede dig på at optage. Når du har optaget det, du ville, trykker du på optag-knappen igen for at stoppe din optagelse. Nu kan du afspille din optagelse ved at bruge afspil-knappen. Hvis du vil prøve igen, kan du trykke på optag-knappen for at slette den første optagelse. Når du er tilfreds med din optagelse, trykker du på Done oppe i hjørnet. En blå node indikerer, hvor din optagelse begynder. Hvis du optager oven på dette billede igen, vil din første optagelse blive slettet. Det vil ofte ske, at du gerne vil have mere end én optagelse på samme sted. For at lave dette, finder du blot et nyt billede på tidslinjen, hvor du starter din optagelse. Dette vil sikre, at både den første og den nyeste optagelse er gemt og spiller på de rigtige tidspunkter. For at redigere en optagelse, skal du trykke på billedet med det blå node-ikon og vælge Audio fra menuen. I denne menu kan du beskære din optagelse, indsætte fade in og fade out, bestemme lydstyrken og endda ændre på din lyds tonehøjde, så lyden bliver dybere eller lysere. Der er mange kreative måder at lave lyd på. For eksempel kan lyden af en figur, som går, skabes på mange forskellige måder. For eksempel at bruge dine fingre på en flad overflade. Lyden af rindende vand kan også være lyden af bacon, der rister på en pande. Ved at skrabe dine fingre på et bord, kan du lave lyden af træ, som bliver savet over. Det her er kun nogle få eksempler. Eksperimenter og have det sjovt med at opdage, hvor stor forskel lyd gør i en film.